Hop. Jeg kan lige få mig en glid. Ja. Nej! Jeg kan ikke lide det. Oj, det er lidt godt sige. Nej! Stop! Dennis! Farvel! Ej. Må jeg få et vand? Jeg har fået mange. Jeg er forældre. Jeg er Jeg skal se den, Elena. Hvor er din babel? Prøv at se min. Min, den er raseret. Jeg skal have handsker på. Er I klar? Günther! Der var to. Så lad dig være, menneske. Den stopper du selv. Så det gør det, den fedt. Lad os hurtigt stoppe, hvor du er. Nej! Så er det hovedet, du i. Se mig, hvad fandme her. Jeg kan ikke lide det. Jeg tager en eller anden...